Hej og velkommen alle sammen. Det er en fornøjelse at se jer. Mit navn det er Ellen Fredericia Nielsen. Ved siden af mig der har jeg... Jeg hedder Mads Andersen. Fordi lige nu så skal vi til at køre Speed Chess Mesterskab Danmark. Hold da op, hvad har jeg nu gjort? Har jeg slettet turneringen? Altså den kom lige op ved mig og sagde, at turneringen ikke er fundet. Så... Jamen dog, det var jo tragisk. Yes, den er startet. Hvor er det fint. Hey, vi er i gang. Vi er i gang. Hvor er det godt at se. Okay. Sort problem er, at altså, tårnet og dronningen er med, men de kommer ikke til at kunne sætte mat alene. Og løberen på C8 og tårnet på A8, der, de er ikke vildt nemme at få med i angrebet. Okay, han prøver selvfølgelig nu. Vi har sådan en sjov ting, vi plejer at sige med, at vi skal have alle brikkerne med til fest. Og lige nu så mangler sort måske lidt brikker i festen. Ja. Vi får at vide i chatten, at alle brikker med til fest faktisk er et af Ågaards egne citater. Ja, det er rigtigt. Ja. Attacking manual. Så op. Nu wow. Lad os prøve at kigge lidt på brættet. Løber G6. Hvad mindre der er springer som G6 her? Det tror jeg virkede. Springer og slår E6. Nu virker det i hvert fald. Springer og slår E6, og det blev også spillet på det, men jeg kunne ikke... Ja. Hey! Ja. Jeg skulle til at sige, jeg kan ikke super godt lide hans teknik. Fordi hvis han blev ved med at sætte dronningen og kongen på den her måde i forhold til den sorte konge, så endte det altså med, at når kongen den kom ned på baglinjen, at det så var pat. Det kan være, at der var noget telt, der var på vejen. Ja, det kender vi alle sådan til. Ja. I hvert fald prøver at spille online lynskak. Man kan jo tabe sin bunde, men man har nogle aktive brikker. Ja. Det var C6. Der er noget tårn G2. Nej, okay, det var E4 nok. Og så tårn G2 til G1. Det er ikke så behageligt for... man kan ikke spille tårn G1 her, så er det jo C5. Skal lige passe på. Og så tabt Sandy også på tid. Det er godt. Og hvis sådan noget som løber slår G7, kongen slår G7, og dronningen kommer ind på F6, så går kongen bare tilbage, og det virker ikke til, at der er super meget tilbage i det angreb. Men kan man ikke slå nu? Slår G7, og så hænger F7. Og så hænger, ja. Hold da op. Tak, at man kan ikke rigtig tage noget, uden at give noget andet. Så her så havde hvid givet en officer til gengæld for at få et angreb ned mod den sorte konge. Tænker du, at det... Ja, hvad tænker du? Når du giver tænker da i hvert fald, at det ser frisk ud. Jeg vil gerne være hvid, umiddelbart. Med mindre, at det ikke vinder. Ja, nu ligner det der bare et rent tårn nede på A8. Men er den ikke dykket af springeren på C7? Jeg troede også lige et sekund. Ja. Men F8 nu. Skal man tilbage til H7. Det... Og så hænger F7 på den. Det er lige noget, der går galt. Wow, der er en, ja, en konge, der løber. Den kommer på skovtur. Der var ikke så meget. Ja, tror det ikke så F7. Ting, man kunne gøre alligevel. Og så var der Mads. Jakob, han ligger med imponerende 10 ud af 10 mulige i turneringen. Der bliver sagt, at vi vil lige se, hvad der tiltede skytte, og det synes jeg, at det kan vi godt lide. Det kan vi da godt lige gøre for sjov her. Var det 4. runde? Det var 4. runde. Jeg har fundet den frem. Og... Du skal lige skifte vinduer, så vi kan se. Ej, jeg ved ikke, hvilken der er den rigtige. Kom med, vi kan det igen. Nej, det var den rigtige. Okay. Det lykkedes. Faktisk, at alle partierne og alle runderne i dagens kvalifikationsturnering til Speed Chess Mesterskab Danmark er afsluttet. Må det ikke det lykkes. Jeg får at vide, at jeg skal slette turneringen igen. Det kunne da godt, altså, vi kan slette Stop turneringen. Stop the count. Vi kan slette turneringen og slette streamen og bare sørge for, at der er ingen, der nogensinde fandt ud af, at det her, det skete. Og så tror jeg, det er tid til at sige tak for i dag. Tak til jer, der har set med derude. Selvfølgelig først og fremmest, det ville være ret svært at lave et event uden
det, man kunne godt, men det ville måske ikke være lige så sjovt at lave et event uden super mange, der så med. Så tusind tak, fordi I har gjort det. Og endnu en gang tak til dig, Mads. Jo, ja, tak fordi jeg måtte være med. Men ellers så tænker jeg, at vi vinker af. Og så siger vi farvel og tak for i dag. Yes. Hey.